gange, så man kan lave en gang rundt der. Så til tjøret! Så! Det er først, at hun svinger frem der. Ja. Vi skal jo til fællestræf i Inge Holdøkkerne i dag. Håber, der kommer en masse mennesker. Men når den anden, der tjører allerede. Nej, det er Rudi. Det var Rudi, ja. Nå. Skal vi så vente på ham også? Nej. Nå. Vi får ham på Inge imellem. Ja. Skidt var med det, men vi har tænkt os, vi skulle bare køre ud af mod Utjærkby landevej her, og så ud til golfklubben, og så hele vejen igennem Blemmeløn og helt til Løbæk, og så op over Kling, og så ud til Vestermarie landevejen og Plantagevejen, som hedder Øringevej der, eller sådan noget. Øringevej. Ja, og så ud til Siggen, og så til Siggen, og så op til Kongemængen. Og så går vi deroppe og spærker dæk, til at det sådan nogenlunde passer, til vi kan køre ind i Holdøkkerne. Er det i orden? Ja, ind til Kongemængen først. Ja, Kongemængen først. Og alle de gamle bilerne kører forrest sammen med mig. Hører det? Ja. Thank you.
Thank you.
her, hvis der bliver noget, så må jeg De der skærme, de er ikke til sol. Nej. Ja, men Gud er nødvendig. Hvad er det her?